Velkommen til den her undervisningsgang nummer 5 i EU samfundsfag B på Kolding Højskole. I dag skal vi se lidt på EU's problemer og muligheder. Det man kan sige, det er, at EU, som vi har været inde på, det er jo en samling af lande i en union, som vi har været inde på, og omkring 500 millioner mennesker. Så det vil sige, at hvis man ser på, hvad har de til fælles, og hvor er forskellene? Hvilke problemer er der, hvilke muligheder er der? Fordi man kan sige, at i Østeuropa har man jo historisk set haft noget lavere velstand, end man for eksempel har haft i Vesteuropa. Lige så vel som man i Nordeuropa har haft nogle bedre økonomier, end man har haft i Sydeuropa. Så man kan sige, der er jo nogle, det giver både nogle problemer, de enkelte lande imellem, men det giver også nogle muligheder. Så vi kommer til at kigge på nogle af de eksempler på. Hvis vi ser på for eksempel det her med den integration, som vi har talt om, ikke? Hvis man tager hele EU's bruttonationale produkt, så er det jo 115 billioner danske kroner. Og det vil så sige, at altså, vi er, hvis man ser på globalt BNP, så er EU's, jo så med Storbritannien, men de 28 lande, der var i EU, der, de havde et større BNP end USA. Så man kan sige, altså næsten dobbelt stort som Kina. Så det der er interessant, det er, at altså, selvom det er det største, så kan man så se, at der er nogen andre, der ligesom er ved at komme hen og overhale os, ikke? Altså fra 2004 til 2014, der er andre G20-lande steget. Kina er steget rigtig meget, ikke? Fra 4,5% globalt BNP til 13,4% af BNP, ikke? Så man kan sige, at hvis man kigger på den her år, EU's andel af globalt BNP 2014, så kan man så sige, at jamen, altså EU er faktisk den største samlede økonomi, i hvert fald sådan unionsmæssigt set. Og dermed har de også rigtig stor indflydelse. De enkelte medlemslande vil ikke have så stor indflydelse i sig selv. Det er også noget, vi har talt om tidligere. Så det man kan sige, det er, hvilke konsekvenser har det her så? Jamen, det har nogle konsekvenser, at altså, vi har haft en utrolig stor økonomisk vækst. Det vil sige, hvis man er virksomhedsejer, særligt i Vesteuropa, så har man jo nydt utrolig godt af de åbne grænser og det indre marked. Og det er fordi, så har du kunne få billig arbejdskraft, og så har du dermed kunne øge dit overskud. Hvorimod for eksempel for folk i arbejderklassen, der er den øgede konkurrence kombineret med outsourcing og automatisering har gjort, at arbejderne på den anden side så er blevet presset. Det er derfor, man kalder det for den femte frihed. Det er sådan lidt negativt ment. Så det her med, at når vi får al den her fri bevægelighed af arbejdskraft, kapital, varer og tjenesteydelser, som er de fire friheder, så kan man sige, at det er femte mulighed, så det her, de her EU's fattigste, de kan så bevæge sig rundt, ikke? Og det er så, det betyder så, at de for eksempel kan komme, altså folk fra Rumænien kan komme til Danmark. Vi har set sådan nogle romalejre og sådan noget i København, ikke? Hvor de samler flaskepant, de kan få adgang til offentlige sociale goder, fordi de ligesom er del af sådan indre marked, hvor der er fælles regelsæt, hvor man også har et EU-statsborgerskab, som gør, at man ligesom har krav på nogle af de sociale ydelser, som der så er i det land, hvor man opholder sig i. Og det er jo selvfølgelig en udfordring. Så det er en udfordring, og den kommer vi tilbage til lige om lidt. Der er også en anden udfordring i forhold til sådan, altså det er sådan internt EU, men eksternt. Det er også det her med, at det har været meget svært at holde EU's ydre grænser lukket for flygtninge og migranter. Og det har så gjort, at det er jo også et kæmpestort problem, ikke? Hvor rigtig mange mennesker jo helt færre har forsøgt at flygte fra krig og død og ødelæggelse i f.eks. Mellemøsten for at få et bedre liv i Europa. Men det udfordrer selvfølgelig også Europa som kontinent, fordi at både sådan en kulturel sammenhængskraft, men også en rent økonomisk at få så mange flygtninge og migranter. Så hvad skal man gøre? Hvad kan man gøre? Og man kan sige, man taler sådan overordnet set i samfundsfærd, der er sådan tre muligheder for, hvad man kan gøre. Det ene er lukkede grænser og åbne kasser. Det andet er lukkede kasser og åbne grænser. Og det sidste, det er et EU, en kasse.
Og de tre ting, det er sådan meget forskellige måder at opfatte EU på, og om hvorvidt for eksempel sådan noget som rumænske migranter skal have ret til for eksempel sociale goder, børnepenge og så videre i Danmark, eller om polske håndværkere skal have ret til børnepenge. Så hvis nu for eksempel vi ser det her med, at hvis vi taler om model 1, og model 1, det er så i det her tilfælde lukkede grænser og åbne kasser. Så det man kan sige, det er, at hvis nu for eksempel, at vi ikke havde det her indre marked, så kunne vi jo lukke grænserne. Og så er det kun dem, som kunne komme ind, som så ville kunne få del i de her sociale ydelser. Ikke? Og så kan man så sige, at altså, så bestemmer vi, hvem der kommer ind, og dem, vi så vælger at lukke ind, de kan så få lov. Så det vil sige, hvis der kommer romaer, der bosætter sig i de europæiske gader, eller i københavnske gader, så kan vi jo så i det her system sende dem hjem, fordi de har ligesom ikke nogen lovligt ophold. Hvorimod en polsk håndværker, kunne man så sige omvendt, jamen hvis han har fået en arbejdstilladelse, og så kan vi åbne grænsen for ham, og så fordi han også betaler skat, jamen, så er det også okay, så har vi en åbne kasser for ham. Bare som eksempel, ikke? Så det er jo en mulighed. Bortset fra, at det jo ikke er en mulighed i forhold til den måde, EU er jo lavet nu jo. Fordi EU har jo, hvad hedder sådan noget, har jo, hvad hedder sådan noget, altså har jo det indre marked. Og for så længe man har det indre marked, så har man jo de der, som vi var inde på tidligere, det der med den der fri bevægelighed af arbejdskraft, kapital, varer og tjenesteydelser. Så derfor må du så også ikke lave det der om de nye EU eller de nuværende EU-regler. Så kan man så sige, at omvendt så er der også det her med, at når der nu er mange, hvis nu vi lukker grænserne, lad os for eksempel sige, at vi lukker hele Middelhavet af, og vi sætter en prop i nede ved Tyrkiet, så der ikke kan komme flygtninge fra Afrika og Mellemøsten. Jamen, så vil der jo være rigtig mange mennesker, der drukner i Middelhavet. Og det vil så være i modstrid med vores humanitære principper. Som EU jo virkelig kærer sig rigtig meget om, ikke? Så man kan sige, at det der med de lukkede grænser og åbne kasser, det er ikke rigtig sådan, hvad skal man sige, en mulighed. Men man kunne jo også sige, jamen, hvad nu hvis vi har lukket kasser og åbne grænser? Hvad betyder det så? Jamen hvis det er sådan, at vi har åbne grænser, som vi har nu, det vil sige, at vi har fri bevægelighed, men vi lukker kasserne, det vil sige, hvis nu for eksempel hvis du er dansker, og du, hvad ved jeg, studerer i, eller arbejder i Frankrig for eksempel, så kan du godt få lov til at betale skat osv., men du har ikke ret til deres understøttelse, hvis du bliver arbejdsløs igen. Det samme som for eksempel, hvis en polsk håndværker kommer herop, så kan man så sige, at altså, jamen, det er fint, du kommer her og betaler skat, men du kan ikke få børnepenge. Og du kan ikke få hvad hedder, sådan noget dagpenge heller. Så længe du arbejder, så er det fint nok. Så det er også en mulighed. Det er jo meget ofte sådan noget, som for eksempel man hører folk på højrefløjen tale meget om. I blå blok. Så er model 3. Det er et EU og en kasse. Så kan man så sige, jamen, hvad nu hvis det var, man gjorde det sådan? At man lavede det, man kalder en social harmonisering. Det vil sige, at hvis nu at vi havde et ensartet niveau inden for uddannelse, sundhed, understøttelse, i forbindelse med dagpenge og lignende. Det vil sige, alle regler var de samme. Du får nøjagtigt det samme i SU eller dagpenge eller hvad ved jeg. Du får de samme satser, uanset om du er i Rumænien eller i Danmark. For hvis du laver sådan et system, så er der jo ikke nogen grund til at tage til Danmark for at få de sociale ydelser, som der er der. Det, som så bare er problemet med det her, det er, at der er to problemer. Det ene problem er, skal vi så tilpasse de danske overførselsindkomstniveauer til rumænske niveauer? Skal vi have midt imellem rumænske og danske niveauer, eller skal de op på danske niveauer? Fordi det er fuldstændig uholdbart for Rumæniens økonomi, fordi så vil det være sådan, at så vil overførselsindkomsterne overstige mindstelønnen, langt overstige den. Så det virker sådan lidt utopisk på den måde. Den anden er jo så også, at det her med, at det vil jo skabe en øget integration i dybden. Det er klart. Fordi hvis vi i forvejen har vi talt om det der med integration i dybden, det der med, at vi har fælles regler for forurening, vi har fælles regler for
For legetøj, vi har fælles regler for hvad hedder sådan noget, hvor meget landmænd må smide pesticider på marker og så videre, så videre, så videre, så videre. Så vi har en masse fælles regler. Men man kan sige, hvis vi nu laver en social harmonisering, så vil vi have endnu flere fælles regler. Og så vil vi få et endnu mere føderalistisk EU, end vi allerede har i forvejen. Så det er der så mange, der sådan tænker, ah, men er det nu også en mulighed, ikke? Det giver i hvert fald en udfordring i forhold til, at vi taler om den her, hvad er sådan noget, den her harmonisering kan medføre en større integration. Så man kunne jo også et eller andet sted sige, at den her år var meget sådan føderalistisk, hvorimod de andre her nok var mere sådan, altså konføderalistiske, eller mere have fokus på nationalstaterne som suveræne enheder i sig selv, frem for at ligesom EU var den overordnede suveræne, der ligesom bestemte. Men det er klart, at det er jo et problem, som man bliver nødt til at tage sig af i EU, fordi det er et problem i EU.